Inden vi går videre med Audacity, skal jeg lige lære jer 3 rigtig vigtige tricks. 1 til, hvordan man gemmer. 2 til, hvordan man sletter. Og 3 til, hvordan man fortryder, hvis man har gjort noget forkert. At gemme, det er noget af det vigtigste, når man arbejder med en computer. Man går op i fil, og så vælger man gem projekt som. Og i stedet for at kalde den noget mærkeligt, så kan man for eksempel kalde den sit navn. Mathias' musik. Og så gør jeg noget, jeg kalder den V1. Og V1, det fortæller mig, at det er den første version af min gode musik. Når jeg så sidder og retter lidt og laver en mulig gejl, som I kan se, jeg gør lige nu, så når der er gået en halv time for eksempel, så går jeg op, så gemmer jeg det igen som gem projekt som. Men så kalder jeg den ikke V1, så kalder jeg den V2. Og på et eller andet tidspunkt, så har jeg måske 10 forskellige versioner, men det gør, hvis jeg kommer til at lave en fejl i en af dem, så kan jeg vende tilbage til min backup, som man kalder det, og finde min musik frem igen, som jeg gerne vil have den. Så det er noget af det vigtigste, når man arbejder med musik og lyd, det er at gemme sine ting rigtigt. Hvis man skal slette noget, for eksempel kan det være, at jeg ikke gider have det her musikflyd, jamen så kan jeg trykke herover på det her X, og så forsvinder mit spor. Kunne I se, det forsvandt? Det kan også være, at jeg gerne vil have, at mit klaver det skal starte fra starten af. Lige nu starter det jo, kan I se, først herover. Der ligger slet ikke klaver her. Det kan være, at jeg har en eller anden idé med, at klaveret skal starte herover. Og nu kommer det måske til at lyde lidt sjovt. Men kan I se, nu markerer jeg noget af filen her. Det gør jeg ved at holde venstre mus inde. Når jeg markerer det her, så kan jeg slette en lille del af lydklippet. Og det kan jeg gøre ved at trykke delete. Så jeg har markeret det, gjort det blåt. Og så er det delete. Lad os lige høre. Jeg tror, det kommer til at lyde lidt skørt. Det lyder meget mærkeligt. Men det kan man altså gøre. Og hvis man synes, det her er det fede for ens musik, så kan man gøre det. Okay. Så der kan man altså slette på den måde. Man kan også slette inde i filen, så hvis man for eksempel vil sige, jamen, det her del af klaveret, det kan jeg heller ikke lide. Så markerer jeg det med venstre mus, og så siger jeg delete-knappen, og så forsvinder det. Nu tror jeg, det bliver rigtig mærkeligt, men lad os prøve at høre, hvordan det lyder. Okay. Det blev meget mærkeligt. Jeg synes ellers, det var ret fedt, da jeg slettede mine ting, men nu når jeg tænker over det, så synes jeg måske ikke rigtigt, at det fungerer. Hvad kan jeg gøre nu? Jamen, jeg kan selvfølgelig sørge for at lukke ned for den her, for jeg har gemt den en ekstra backup, så jeg kan åbne min backup. Men jeg kan også gå ind og fortryde de ting, jeg har gjort. Og den måde, man fortryder på, det er, at man kan gå op under redigere og sige fortryd slet. Og hovsa, nu kommer mine ting tilbage, og det kender nogle af jer nok, for det kan man også bruge i for eksempel Word eller andre programmer. Og I kan se, genvejen hedder Ctrl-Z, så i stedet for at gå op der, så kan jeg simpelthen også tage på tastaturet og sige Ctrl-Z, Ctrl-Z, Ctrl-Z. Og hvis jeg gør det nok gange, så kommer der faktisk til at ske det, at mit spor kommer tilbage. Sådan der. Der var mit flydespor, og det havde jeg jo slettet for noget tid siden. Så det kan være rigtig godt at kunne fortryde knappen. Så husk at gemme. Husk, hvis I sletter, at lige lytte på, om det er, som I gerne vil have det. Og hvis jeg slettede noget forkert, så kan I fortryde eller hente en backup af jeres gode musik.